Impulskontrol er jo mange ting. Det er jo et spørgsmål om at kan kontrollere sin egen puls, kan man sige, når der sker nogle ting. Og hvad er det, mon lige Kala, hun sidder der og kigger på og kigger væk fra nu? Lad os se på det. Der bliver trænet hest her. Og faktisk en valp, det hedder det ikke, det hedder et føl, under et år. Så det er noget, der... Han er jo heller ikke helt habil og stabil, hesten. Men impulskontrol er jo en sjov ting. Kala, kom. Kala. Og det er jo det her med, at man kan være ligeglad med det der, der egentlig sker, kan man sige. Og det, der ligger i det, det er, at det er skidesvært bare at filme nu hen, og det mig selv, ikke? Fordi jeg går bare og filmer ned på den her måde. Men I kan se her, det her med, at det er, hun følger med mig, og hun egentlig bare er der. Det gjorde hun ikke, før vi havde hende i træning, men det gør hun så nu, ikke? Man kan se, hvis jeg bare skifter retning, så gør hun det også. Fordi hun har fundet ud af det her, når det er noget med, at jeg skal følges med dig. Det betyder ikke, at hun ikke må gå og snuse i jorden. Det må hun gerne, fordi at, det er sgu da det, vi gerne vil opnå. Det her hunden skal jo ikke nødvendigvis gå og kigge op på os hele tiden. Kan se, så tager hun sådan en pind. Så smider hun den bare igen, fordi så stor værdi havde den heller ikke. Hvad? Og lidt vand, hvad var nu det for noget skat, ikke? Det handler om, at det er at styre sin impulskontrol. Og lige nu, der er hun her bare. Der var nogle hunde, der var løse her før. Og det var derfor, hun skulle derhen og kigge. Så kan vi lige slå en streg. Det er jo også en del af konceptet, når vi er ude, ikke? Og det venter vi jo så bare lige på. Kala, kom. Kom, skal så det var bare lige sådan en lille hyggeting omkring det her. Og han er der. Skal du bare se nu? Får hun lige sådan et lille hurtigt flip. Hun sætter sig ned, fordi jeg ikke rigtig gør noget ved det. Jeg står egentlig bare med hende. Så tager jeg hende selvfølgelig bare kort. Det vil sige, der. Nu skal jeg lige fatte den rigtige snor her. Det var den anden. Så tager jeg egentlig bare lige snoren og holder den sådan kort i hånden her. Men jeg holder den med underhånd, ikke? Så jeg bare kan holde med tommel og pege. Og egentlig bare er der, så siger jeg, kom plads. Og så skal hun selvfølgelig gå ved siden af mig. Også selvom, at vi går hen til, hvad hedder de der, der står og træner, ikke? Med hester og alt det her. Så det går bare lige så stille og roligt. Hvordan skal det billede se ud? Nu er det jo så godt nok en byhund, så det er nok ikke så mange heste, at hun kommer til at opleve. Men på den konto. Men det betyder jo ikke, at vi ikke kan gøre hende klog på det, fordi kan hun styre det med det, så kan vi også lære hende at styre det med noget andet, og med en hund, der kommer løbende, og med alle de andre ting. Hvordan skal hunden forholde sig? Det er faktisk det handler om. Og nu sætter jeg mig så herhen. Det vil sige, jeg går her, jeg kan se, der er sådan en stol her, ting og sager, og der er faktisk sjovt nok også en kop kaffe her. Og så tager jeg her, og så siger jeg, Kala, kom. Og så sætter hun sig ned. Så tager jeg min kop til kaffe, sætter mig ved siden af hende, og siger, ja, det er kaffe, skat, det drikker du ikke. Så det kan jeg da godt, hvis det skulle være. Det skal du så ikke gøre, skat. Og så skal hun egentlig bare sidde her, og så sidder jeg og kæler med hende her. Kan jeg se, lige så stille og roligt. Fordi så er det også et billede, at hun sidder og kigger derud på. Hun ser det samme som jeg lige nu, ikke? Så sidder hun bare der. Men samtidig så får hun noget nus. Så hun synes, det er rigtig spændende og dejligt, fordi det vil hun jo også gerne have. Og det er jo også en del af træningen. Og den her tålmodighed i at træne det her gang på gang på gang på gang på gang, så gør det jo bare, at hunden den bliver endnu bedre til det. Ikke? Og det er sådan set det, vi går og gør. Så god træning til jer andre derude. Så ses vi jo. Det er jo en. Hej.